Ja, jeg kommer lige forbi. Jeg har en overraskelse til dig. Har vi skudt i skoven? Det får du også se. Ellers er der ikke nogen overraskelse. Ja, mød mig ned på gaden. Tag en dyne med. Virker det lort herovre? Ja, det bliver vildt yderligere af det. Tror du, hun er med på at gøre det med os begge to, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Når hun først har fået Spanish Fly, det kunne hun gøre med hele fodboldholdet. Så håber jeg kraftedeme, at hun er kønnere end din mor. Ja, det er hun ikke. Men du skal ikke stå der og fru spisen. Kom dog herind. Hæft, mand. Du har sgu da ikke taget med, hun var så lækker. Sæt dig nu ind! Sandy, kom her! Det er vodka, jeg kan lide. Jeg kan ikke fordrage tequila. Det er næsten det samme. Det smager bare anderledes. Luk lige øjnene. Ej, de vil holde nu op! Ja, kom nu! Det skal være en overraskelse. Ej, hold op, dine spørgsmål! Hold nu op! Ej, hold nu op! Er det irriterende? Du er allerede helt hård brystet. Jimmy, hold nu op! Lad mig mærke, om du også har fået et fisen. Ej, må du godt lade være? Ej, hvor irriterende. Ej, hold op! Okay. Hey, Jimmy. Ej. Vi skal til tequila nu. Hey, tequila, den er klar, mand. Kom nu. Okay. Hey. Her. Okay, du starter. Kom så. Okay. Hvad har du gang i? Du skal have den her. Okay, kom så. Okay. Kan du mærke noget? Du vil jo gerne til en lille elsker ud. Jeg kan mærke det på dig. Hvad så, Romeo? Har du tænkt dig at hjælpe mig, eller hvad? Ja, det tror du, hun er med på det. Ja, selvfølgelig er det det. Hun er helt vild, mand. Bare vent, så hun får det her på, så. Det er så forlatteligt, det her. De er altså alt for store. Hold op med at skabe dig. Det er bare nummer eller noget, ikke? Ej, det er alt for koldt i den her lorte kjole her. Hold nu op. Ja. Hold nu op. Det er jo totalt sindssygt. Jeg har drømt om det her længe, ja. Namme. Hey. Hold nu op, dit myres. Lad nu være. Jimmy, lad nu være. Kom nu. Tag hende på brystet. Hold nu op, Jimmy. Kom nu. Lad nu være. Ej, hvor er du tung. Den er jo slet ikke i, din idiot. Vent op. Jimmy, slap af, mand. Kom nu her. Jimmy. Kom for helvede. Hold op. Slip mig. Slip. Hvad laver du, mand? Hvad fanden skulle det til for? Kan du ikke se, hun ikke er med på den, mand? Hey! Sandy! Kom her! Sandy! Okay. Sandy!